Yeah. Det er i dag, søndag den 30. juli 2017, og det står lige frem, at vi skal i gang med symbolforedrag nummer 25. Vi har jo symbolgennemgang 6 gange om ugen, 4 gange 6, det er 24, så vi er begyndt på en ny uge, det er søndag i den første uge. Og det er så et indledningsforedrag, og det hedder så altså en videnskab om livet, og jeg skal gennemgå 5 symboler i løbet af den her tid. Og vi skal så se det første symbol, det hedder korsets tegn. Og her står det som symbol nummer 40, fordi at det har været bragt i 4. symbolbog. Men allerførste gang Martinus viser dette foredrag, det er i sin bog Bisættelse. Og den skrev han allerede helt tilbage i 1935. Og den blev så bragt som føljeton i Kosmos, og lidt senere hen så kom den ud i bogformen. Og her taler han jo netop om videnskab. Vi siger jo ofte i den her sal, at Martinus kosmologi, Martinus åndsvidenskab, det tredje testamente, det er en åndsvidenskab, og så trigger det jo mange naturvidenskabsfolk og siger, at det her, det er altså ikke nogen videnskab, det er en tro. Og selvfølgelig er der en forskel på naturvidenskab og åndsvidenskab, men i hvert fald i en forstand, så er det det, at videnskab skal være baseret på sansning. Man skal selv kunne sanse og opleve det, eventuelt altså kunne måle og veje, altså have sine apparater til at registrere det. Og Martinus siger, at det han har skrevet, det er ikke noget han har tænkt sig til, det er noget han har kunnet opleve der i påsken. 1921 fik han sin store bevidsthedsudvidelse, som gjorde, at han fik en ny sans. Ja, ikke bare en ny sans. Han fik et helt nyt sansesæt, et kosmisk sansesæt. Så han siger, det er ikke mig, der har opfundet verdensbilledet. Det er ikke mig, der har opfundet de kosmiske love, de kosmiske principper. Det har eksisteret længe, og det har altid eksisteret. Men det eksisterede også, før jeg blev født, siger han. At han har bare haft en evne, siger han i al beskedenhed, en evne til at kunne observere eller iagttage disse love. Og det skal man altså have en kosmisk bevidsthed for at kunne. Og han har så her lagt en symbolik ind i korsets tegn. Og her er så altså den lodrette bjælke og den vandrette bjælke. Og den vandrette her, kan man altså sige, det er naturvidenskaben, og den lodrette her, det er åndsvidenskaben. Herude ved randen her ser vi sådan en tåget figur, og her ser vi også en tåget figur. Og han taler om, at naturvidenskaben, den forsker i materien. Og man taler jo så altså om, at de forsker i materie eller i partikler. Helt hernede har man jo meget inden for kvantemekanikken, og man har fået sådan en partikelknuser dernede i CERN i Schweiz, og det helt store, det var, man fik nogle partikler til at kollidere, så opdagede man den her Higgs-boson, som var det mindste, man havde opdaget indtil videre. Men de er virkelig partikel- og materieforskere. Og Martinus siger, at det fortoner sig ned i det mikrokosmiske. Det fortoner sig ned i det, han kalder for elektronskyer. Og når det kommer ud i nogle skyer, jamen så bliver det jo sådan ret tåget og uklart. Og så kan man forske fra mikrokosmos og op igennem mellemkosmos. Mellemkosmos, det er der, hvor man forsker i mineraler, planter, dyr og mennesker, og så kan man jo så forske i jordkloden og solsystemet og Mælkevejen og hele galaksen, og så siger han så, og derude, der fortoner det sig ud i stjernetåger. Så hvis vi går alt for langt ud fra vores eget sanseperspektiv, så bliver det uklart hernede i elektronskyerne, og det bliver uklart heroppe i stjernetågerne. Og Martinus, han vil altså gerne lave en videnskab om livets mening. Og livet taler til os. Livet fortæller os noget. Og mange, jeg hører også selv til dem, der er meget... Nå, der er meget... Jeg skulle bare lige sige, om der var batterier i. Ja. Mange, de bliver meget fascineret af den moderne partikelforskning, af kvantemekanikken, og nogen er meget fascineret af Big Bang-teorierne og sort energi og sort stof. Og mange har ligesom sådan en forventning til, at det helt store mysterium, det afslører man nok hernede i kvantemekanikken eller heroppe i astronomien. Men netop fordi det bliver så tåget der i yderkanterne, siger Martinus, der kan man jo næsten ikke se livet.
Vores bedste teleskoper, de kan række 13-14 milliarder lysår ud i rummet. Og så mener man så altså, at universets størrelse afhænger af vores teleskopers rækkevidde. For naturvidenskaben siger ganske enkelt og ganske klart, hvis noget ikke kan måles og vejes, så eksisterer det ikke. Og derfor er det jo klart, at hvis vores teleskoper kun kan række 14 milliarder lysår ud i rummet, så findes der ikke noget, der er større. Og dernede i den partikelknuse, de kan måske godt gå med til, det kan da være, at det kan være lidt flere små partikler, men det fortsætter ikke et uendeligt nedad, fordi hvis man ikke kan måle og veje dem, så eksisterer de ikke. Og det er jo egentlig lidt mærkeligt, at naturvidenskaben, de støder panden mod op i makrokosmos ved 14 milliarder lysår, og de helt teoretiske, de har noget, der hedder Planck-længden. Det er altså godt nok et kort stykke. Og når man kommer ned til Planck-længden, så findes der ikke noget, der er kortere. Og det er jo mærkeligt, fordi Martinus siger jo, at det fortsætter i det uendelige ned i mikrokosmos. Har man en fysisk partikel, så kan den deles i to dele, og den kan deles i to dele. Til sidst kan man rent mekanisk ikke dele den, men man kan da i tanken forestille sig. Selvfølgelig kan man blive ved med at dele det og dele det og dele det. Og for mig har talsystemet, når Martinus har skrevet om talsystemets symbolik, hjulpet mig meget til at forstå de her ting. Hvis nu for eksempel man skal prøve at forstå makrokosmos, så kan man sige, at hvis jeg er 1, så er jordkloden 10, og så er solsystemet 100, og så er Mælkevejen 1000, og så er galaksehoben 10.000. Der kan man jo forestille sig, selvfølgelig fortsætter det der opad i det uendelige. Det kan være uendeligt store tal. Det er jo svært at forestille sig, at man kommer til en grænse af rummet. Her slutter rummet. Hvis jeg var det, så ville jeg alligevel være en uartig dreng og prøve simpelthen ikke lige kunne stikke armen lidt længere ud, end der, hvor det sluttede. Altså, og lige sådan med tal, så har man jo 1. Mine organer, det er 0,1. Cellerne er 0,01. Molekyler og atomer 0,001. Hvorfor skal det ikke kunne fortsætte sig der? Der synes jeg, at matematikken er en stor hjælp for fantasien, for at man i bedre i teorien kan forstå, at det fortsætter i det uendelige, både opad og nedad. Martinus taler altså om, her forsker man på tværs af materien. Og det her punkt tager han op allerede i Livs bog, bind 1. Der taler han om Livs bog, bind 1, stykke 217. Tager han det her tema op ved at tale om tankeprocessen fra neden og tankeprocessen fra oven. Og tankeprocessen fra neden, det er jo der, hvor man måler og vejer. Og der gør Martinus gældende, at åndsvidenskaben og naturvidenskaben, de vil smelte sammen til sidst. Men i al ubeskedenhed siger Martinus, åndsvidenskaben er allerede færdig. For den arbejdsmetode, Martinus har brugt sig af, det var, at han havde en fuldt udviklet kosmisk bevidsthed og kunne sanse alle de grundlæggende love og principper for universet, så han kunne lave verdensbilledet færdigt. Nu ligger åndsvidenskaben blot at vente på, at naturvidenskaben skal vokse op til åndsvidenskaben. Og det skriver han om i stykke 217, og det skriver han også her. Her taler han altså om sansningen fra neden, altså man sanser fra materien af, og sansningen fra oven, det er det er jo den intuitive proces. Så Martinus gør altså gældende, at hvis man vil opleve livets love og livets principper, så skal man altså have fuldt udviklet kosmisk bevidsthed. Men naturvidenskaben, når den bliver mere teoretisk, vil den efterhånden arbejde sig op til åndsvidenskaben. Kort siger Martinus nogle gange, videnskab er dokumentation af kendsgerninger. Og det synes jeg, der er en befriende kort definition på videnskab. Videnskab er en dokumentation af kendsgerninger. Og Martinus synes jo, dengang man levede omkring år 1000 og 1200 og 1400, der var der rigtig meget sort magi. Og det er jo ikke, fordi jeg går ind for inkvisitionen og alle det her heksebrændinger og forfølgelser. Men Martinus siger altså, at det havde en vis mening, for der var altså meget sort magi. Og så takket være den katolske inkvisition, kom man jo noget ud af den her overtro, men altså også af brugen af den her sorte magi. Fordi der kunne man også igennem tankens magt og kraft udnytte de her primitive bevidsthedskræfter til at gøre ondt på andre mennesker. Så man må jo sige, det er jo virkelig videnskaben, som har fået os ud af middelalderens mørke. Det har været et fantastisk lys at kunne få en logisk forklaring på alle ting. Og nu har vi jo så haft almindelig skolegang her på jorden
eller i hvert fald i Danmark og Europa, i 300 år. Og vi havde jo den industrielle revolution, og revolutionen i Frankrig, det er også ved at være 300 år siden. Og det var en vældig udvikling. Tidligere har der været store vismænd på jordkloden, og den evige sandhed har inkarneret flere gange på denne jordklode, i det gamle Egypten, og i, hvad hedder det, Tibet, og Himalaya, og Kina, og alle disse steder. Jeg ved ikke, Lao Tse og Konfuts og Krishna og Buddha, jeg kender dem ikke, men altså, de store verdenslærer har tilpasset deres viden til de menneskers forudsætning, der levede dengang. Og de mennesker, der levede for 2.000 år siden, 2.500 år siden, 1.500 år siden, de havde jo ikke så store åndsevner, og de stillede ikke så store spørgsmål. Men i dag lever vi på en åndsvidenskabelig teknisk planet. Og derfor vil menneskene altså have en logisk forklaring på meningen med livet. Og derfor skulle den evige sandhed nu, for første gang i jordklodens historie, den skulle altså serveres i en videnskabelig form, i en logisk form. Og det var det, der var Martinus' mission. I al beskedenhed siger Martinus nogle gange, at han synes, at det Jesus sagde i bjergprædiken, det er genialt formuleret. Det kan jeg ikke formulere bedre, siger han. Og han synes også, at bønnen, hvad hedder den her bøn, Fader Vor, det står i småbog nummer 11, bøndens mysterium. Han kan næsten sige, at den her bog, bøndens mysterium, kunne også godt have heddet bøn som videnskab. For der taler han om naturloven for bøn, hvilke bønner kan opfyldes, og hvilke bønner kan ikke opfyldes. Så det er også interessant, at han går ind på det område. Og så på den måde siger Martinus, at det er jo fantastisk godt formuleret, men folk de troede på Jesus, fordi han kunne lave mirakler. Det vil sige, at så er det jo en autoritær tro, men det er selvfølgelig ikke så dårligt at tro, hvis man tror på noget, der er sandt. Så man er jo alligevel godt kørende, hvis man tror på Jesus, selvom at man ikke forstår det, fordi at det, han har jo talt sandheden, men nu skal det altså komme i en åndsvidenskabelig form. Martinus sagde på et tidspunkt, at han havde oplevet sandheden af intuitiv vej. Men nu skulle han gøre denne intuitivt oplevet sandhed tilgængelig for almindelig jordmenneskelig intelligens. Altså vi skal ligesom kunne forstå det med vores intelligens. Og det er jo så et pædagogisk arbejde at omsætte intuitivt oplevet sandheder til noget, man kan tage med almindelig intelligens. Og den proces kalder Martinus at lave kosmiske analyser, eller at skrive kosmiske analyser. Og Martinus han laver faktisk sådan et regnestykke. Martinus kender facitet. Og så siger han, jamen kan I ikke se, mænd er sådan og sådan, og kvinder er sådan og sådan, og kan I ikke se, det udvikler sig derhen, og så bliver det sådan og sådan. Og så prøver man så at følge Martinus' tankerække, og så det sidst, så når han frem til det facit, han oplever intuitiv vej. Men jeg kan acceptere det intuitive facit, fordi han har stillet en lang række observationer og argumenter på plads, sådan så at han har, ja, det lyder lidt mærkeligt, men han har gjort det lidt bagvendt, ikke? Altså, han har først haft et facit, og så konstruerer han et regnestykke. Og så kan han jo så ved sådan nogle logiske tankerækker bevise, at når det er sådan og sådan, og det er sådan og sådan og sådan og sådan, så må facit blive det her. Og det er så at lave kosmiske analyser. Og Martinus fik jo kosmisk bevidsthed, da han var 30 år, og han gik bort, da han var 90 år. Så i 60 år, der sad Martinus og lavede kosmiske analyser. Og det her, det var altså naturvidenskaben, der forsker helt nede fra mikrokosmos til makrokosmos. Men han siger, i virkeligheden, så forsker de også i livets mening. Når menneskene forsker på oceanernes bund og på bjergenes toppe, så søger de alligevel livets mening. Og det er jo også en forskning i Guds organisme, så på en måde søger de jo sandheden. De søger Gud. Og de arbejder jo på den måde, at man skal opstille en hypotese, så laver man et eksperiment, og så skal dette eksperiment bevise, om hypotesen er sand eller den ikke er sand. Og på den måde så er den naturvidenskabelige arbejdsmetode jo meget langsommelig. Det tager jo hundredvis af år at komme frem, men det er jo også i dag, det er jo helt fantastisk, hvad man kan finde ud af i dag. Jeg er selv uddannet biokemiker, og jeg er så fascineret af alt, hvad man kan lave i de her DNA-analyser, og hvad man kan finde ud af det. Det er så fascinerende, men det er jo lang vej, når der er millioner og milliarder af forskellige molekyler, så er det jo lang vej at undersøge dem alle sammen. Men her taler Martinus altså om, at når man skal finde livets mening, så er det bedst at forske der, hvor livet taler direkte til os. Og Martinus mener, at den fysiske verden, det er altså en skole, og vi er udsat for livets direkte tale, og han bruger dette udtryk mange gange, at
at det mest, det eneste fornødne, eller det vigtigste for os, det er, at vi lærer at forstå livets direkte tale. Og livets direkte tale er udtryk for undervisning og opdragelse. Og nogle gange, så kan børn jo blive sure, når de skal opdrages. Det må du ikke, og du skal gøre sådan og sådan. Men sådan læser livet også korrektur på vores handlinger. Og det sker jo blandt andet via et pædagogisk princip, som er karma-princippet. Den energi, man sender ud, den kommer tilbage til en selv. Ikke for, at vi skal straffe, så det skal være gengæld, og det skal være retfærdighed. Vi får virkningerne tilbage, for vi skal lære noget af det. Og tit er det jo netop smerte og lidelser, vi lærer af. Kan I forestille jer, at man gør noget, der er forkert, og man tænker forkert? Og hvis det altid har behagelige virkninger, hvorfor skulle man så nogensinde holde op med at handle forkert og tænke forkert? Men livet er sådan indrettet, at hvis man handler forkert og tænker forkert, så får det nogle ubehagelige virkninger. Og det er jo en stort plus. Han siger nogle gange også, at det er jo faktisk et stort plus for os, at vi har sygdommen. Fordi sygdommen gør os opmærksom på, at vi har gjort noget forkert. Det er det gelænder, der beskytter os mod at falde i afgrunden. Så det er jo ikke fordi, at livet er ondt, men det er for altså, at vi skal lære at handle i harmoni med livets love. Martinus viser, hvordan livet er konstrueret, og hvordan livet der fungerer. Og hvis man kender livets love, så kan man bevidst leve i harmoni med livets love, og skaffe sig en lykkelig, harmonisk skæbne, og skaffe sig stor sundhed. Men det er jo lidt sværere at tale med mine organer, og tale med mine celler. Hvordan skal jeg kunne tale med molekylerne og Higgs-bosonen, og hvordan skal jeg få en samtale i gang? Hvordan skal jeg få en samtale i gang med solsystemet, eller Mælkevejen, eller galaksehåbene? Det er jo så stort, så jo længere vi går væk fra mellemkosmos, hvis vi går op i makrokosmos, det bliver bare stjernetåger, og derude bliver det elektronskyer. De allerfjerneste ting, man kan sanse, det er nogle kvasarer. Man kan mærke, at det sådan pulserer en lille smule. Det er altså sådan nogle elektromagnetiske signaler, der bliver lidt stærkere og lidt svagere. Så kan man se, at der er noget derude, men det er da meget diffus, det er da meget uklart. Hvad vil livet lære mig med denne lille pulserende? Men det er jo her, hvor folk kan sige noget til hinanden. Der er en hund, der kan rende hen og bide mig i benet, og jeg kan komme ud i solen, og man kan opleve mange ting. Livet taler til os, så derfor siger Martinus, hvis vi vil lære livets mening, så skal vi ikke kigge ned i mikrokosmos og op i makrokosmos. Så skal vi jo kigge her i mellemkosmos. I 1800-tallet begyndte man på universiteterne at arbejde med en disciplin, som man kaldte for åndsvidenskab. Det er jo især tyskerne, der har brugt det udtryk Geisteswissenschaft. Og jeg mener også, at det bliver brugt på engelsk Geisteswissenschaft. Og det vil sige, at man forskede i de ting, som kunne ses som et produkt af den menneskelige aktivitet. Hvis nu man forestiller sig, at man går rundt ude i junglen, og så finder man et ur på en junglesti, så vil man jo straks sige, at det der, det er ikke noget, som naturen har skabt. Det er skabt af et menneske. Det er et resultat af menneskelig aktivitet. Og nu er det jo sådan næsten ved at være gået lidt væk, men det er jo altså det, Martinus forsker i. Det er altså, hvordan livet giver sig til kende. Ja, det kan jeg, jeg har jo også lidt flere symboler. Martinus kalder sit samlede værk for det evige verdensbillede. Han har jo sådan i tidens løb kaldt sit værk forskellige ting. Og til at begynde med brugte han jo meget udtrykket Martinus åndsvidenskab. Og op omkring 1960 gik han over til også at bruge udtrykket Martinus kosmologi. Og da symbolbøgerne begyndte at blive udgivet i 1963 og 64, så brugte Martinus jo også udtrykket det evige verdensbillede. Og han har også allerede i fortalen af livets bog kaldt det for den evige visdom. Men det udtryk har han kun brugt den ene gang. Jeg tror, det er stykke 7 i livets bog, den evige visdom. Men han siger jo, det evige verdensbillede, det er navnet på de her 6 symbolbøger med de 100 symboler. Og det er altså ikke for ingenting, han kalder det et evigt verdensbillede. Og Martinus siger selv, at han var 3 år om at få det store overblik over verdens alte struktur.
Han fik kosmisk bevidsthed ved en stor bevidsthedsudvidelse. Nogle gange siger folk, at de har fået en åbenbaring, at de er blevet indviede. Men de siger Martinus, det ville jo ikke have været nogen, af nogen særlig betydning, at han har fået en åbenbaring. Det, der var det helt specielle, det var, at han opdagede efter denne proces, efter denne bevidsthedsudvidelse, det var, at han fik svar på alle spørgsmål. Og efter sigende skulle noget af det første, Martinus havde undersøgt med sin kosmiske bevidsthed, det var månen. Så tænkte han, hvad er det for noget at koncentrere sig på? Hvad kan det være? Og sådan i meget kortere træk, tror jeg, han fandt ud af, at det var et klodelig. At månen faktisk havde været levende engang. Ja, der er en, der rækker en arm op. Hvad må der sker? Det, du siger, det er nøjagtigt, hvad teosofferne siger. De siger, at månen er et liv, der stammer fra en tidligere inkarnation af det samme klodevæsen, vi er i nu. Ja. Og det er meget interessant. Jo, det synes jeg også. Så er det jo så, Martinus, han skal jo så ikke komme med så mange detaljer. Han skal jo faktisk, Martinus skal holde sig de store hovedprincipper. Så derfor har han så næsten ikke skrevet noget om det der med månen. Det er noget helt andet, når jeg holder spørgetime, så er det helt anderledes luksus. For der får man også svar på noget, man ikke har spurgt om. Men den kosmiske bevidsthed fungerer altså sådan, at man får kun svar på de ting, man spørger om. Altså hvis man har et ganske bestemt problem. Einstein, han gik jo og tænkte på, hvordan er nu det her med tiden og rummet, og han har tænkt meget over det i lang tid, og så får han jo svar på det. Men har man ikke haft de tanker, så kan man heller ikke få svaret. Og så siger Martinus, det tog ham så 3 år at få et overblik over hele verdensbilledet, for I kan godt se, så spørger man om det og det og det. Så kommer man jo til at opleve mange sandheder, men det er jo ligesom fragmenter af helheden hele vejen rundt, og det er det, der er så specielt med Martinus, at han har sat det hele i system. Og det kunne jo især udtrykkes ved hans symboler. Og i 1924 købte han en fin lille bog, som hed En skitsebog. Og der begyndte han så at tegne symbolerne. Og det der, det er symbol nummer 1 i hans skitsebog. Og så er der yderligere 9 symboler. Og det tror man måske også, at Martinus havde det hele klart. Men han gik jo i skole ude på landet. Han siger, at om sommeren gik de næsten kun i skole hver anden dag, og ikke så mange timer, for de skulle ud og være hyrdedrenge og hjælpe til ved landbrug. Og han må have gået i skole fra 1897 til 1904. Og de lærte jo faktisk bare at regne og skrive og læse, og så lidt bibelhistorie. Mere blev det ikke til. Så Martinus skulle også til at øve sig i at skrive, han skulle øve sig i at tegne, han skulle alligevel gå igennem sådan en vis proces. Og det mærkelige ved den skitsbog er, at de sidste 9 symboler har han erklæret for ugyldige. Altså det har været nogle symboler, han har tegnet, men han var ikke helt tilfreds med den. Det var altså også en slags proces, før han blev sådan helt perfekt til at tegne symboler. Og det her det symbol, som jeg skal vise om lidt, som også bliver kaldt for det evige verdensbillede, eller hovedsymbolet, det blev han færdig med i 1928, trods de 2 sidste dels lige der omkring 1928-29. Det var nogle af de første symboler, han fik helt færdigt. Men det, der er det helt specielle ved Martinus' verdensbillede, det er, at det er et evigt verdensbillede. Og alle levende væsener har en evig eksistens. Al energi har en evig eksistens. Og det, siger han, det kan være svært at forstå, fordi når vi bare kigger i den fysiske verden, i det skabtes verden med de sanser, vi har, så kan vi se, at alt har en begyndelse, og at alt har en afslutning. Den stol, den er lavet der måske for, 30 år siden, men den er lavet i egetræ, og den er rigtig stærk, så den holder nok i 100 år. Det skulle ikke undre, om den kunne holde i 1000 år, måske 10.000 år, men den bliver ikke ved med at holde. Den går til en gang. Huset er bygget en gang, flylet, min krop. I kan ikke pege på noget som helst her i det skabtes verden. Det har alt sammen haft en begyndelse, og det vil have en afslutning. Og derfor er vi slet ikke vant til at tænke i termer af evighed. Og jeg har selv gået jo på universitetet og studeret, og det beskæftiger man sig slet ikke med eksistensen af evige fænomener. Naturvidenskaben vil have, at alting skal have en begyndelse. Og derfor har man så også kommet til, livet må have haft en begyndelse. Og livet begyndte måske så her på den her klode for 4 milliarder år siden. Og så vil man også gerne have, at universet skulle have haft en begyndelse. Det er Big Bang. Der er en, der har en hånd i vejret. Jeg kan også spørge. Du kan jo prøve. Om der er nogen andre end Martinus, der har haft de her kosmiske åbenbaringer? Eller er han den eneste? Ved man det? Ja, altså, det kan jeg jo ikke sige, man kan med sikkerhed, men jeg har min egen opfattelse og min egen forståelse af det. Og alt baserer jo så på hans åbenbaringer. Ja, altså, der er en her, der spørger. Ja, det er måske ikke alle, der kan høre det. Der er en her, der allernådigst har fået lov til at stille spørgsmål midt i symbolgennemgangen. Jamen, det er nej.
Når jeg nåede, det er, når man er stor hersker, så kan man sådan forbarme sig over nogen. Nej. Det er også derfor, at Martinus går ikke så meget ind for nådelæren, fordi så er det næsten som om, Gud er en slavepisker eller en stor baron. De følger helt anderledes nogle love. Det, der bliver spurgt om, det er, hvis nu Martinus er den eneste, og er Martinus den eneste, der har haft de her evner, ikke sandt? Fordi hvis nu Martinus er den eneste, der har haft det, så kan man jo godt være lidt i tvivl om, kan det nu være rigtigt, eller kan det ikke være rigtigt, det han skriver. Og derfor er det så, at Martinus siger, min person spiller ingen rolle. Det er mine argumenter, det er mine analyser. Og man kan også sige, i forhold til mange andre åndelige retninger eller spirituelle retninger, så har det næsten kun været fremgang siden Martinus døde. Og mange andre er det, når stifteren dør, så går det sådan lidt tilbage. Og det er jo fordi, Martinus han siger, jamen kernen i det der, er det rigtigt eller er det ikke rigtigt, det jeg skriver? Altså, holder mine analyser, eller holder de ikke? Jeg kan ligesom en parentes nævne, at der er en oppe i Sverige, Michael Krall hedder han i for øvrigt, som har lavet en slags doktorafhandling eller en magisterkonferens på et engelsk universitet om spirituelle retninger i Vesten. Og han valgte at undersøge Alice Bailey og Blavatsky også, og så Steiner og Martinus ud fra forskellige kriterier. Og han havde tre kriterier. Og et af dem, det var jo lige det, vi har været inde på. Arbejder de med en uendelighed ned i mikrokosmos og en uendelighed op i makrokosmos? Arbejder de med, at ting ikke har en begyndelse og en afslutning? Altså arbejder de med en evig fortid og en uendelig fremtid? Arbejder de med de der? Og så har han så gået de der igennem. Og jeg kan ikke lige huske alt, hvad han sagde. Men han prøvede også på at tage tekstprøve, måske 100 sider af hver forfatter, og se på, hvor meget af teksten er analyserende og argumenterende. Og der kom Alice Bailey ud med 0%. Men det betyder ikke, at det er usandt, det hun skriver. Det er bare ikke argumenteret, og det er ikke analyseret. Og Steiner og Blavatsky lå i hans undersøgelse på 9% analyserende og argumenterende, og Martinus lå på 43%. Og det er jo så det, Martinus han vil jo helt holde sin person i baggrunden. Ja, når vi ikke nu vil vi også snakke om teosofi og antroposofi, har jeg tit hørt, at folk ikke kan forstå, at man kan komme til den højeste viden igennem sig selv. Martinus er kommet til den højeste viden igennem sig selv. Det er ikke kanaliseret. Det er ikke nogen, der har sagt det til ham. Og han siger, at intuitiv viden, det er ikke noget, man hører i ord. Og han har også brugt det udtryk, ja, jeg fik også åbnet for de klærvoyante evner. Og han fik jo nogle gange en vision i farver. Så sagde han, det er mit klærvoyante syn. For den kosmiske viden får man heller ikke i farver, og det er heller ikke klædt nogen form. Og det er jo en stor overraskelse for mange, at den allerhøjeste viden kan man få i en ordløs, farveløs og formløs form. Altså man kan for eksempel føle, jeg er evig, jeg er uendelig. Men det er ikke noget, man har hørt. Der er ikke sat nogen farver på det. Det er ikke nogen former på det. Man ved bare med sikkerhed, jeg er udødelig. Eller man kan mærke, alt er såre godt. Hele verdensalt vibrerer af kærlighed. Altså man er ikke i tvivl om det, fordi man kan mærke det på den måde. Men altså, det Martinus gør en stor dyd ud af, det er, at man skal ikke acceptere noget som helst, hvis ikke man kan tage det med sin logik. Og det er derfor, han kalder det en åndsvidenskab. Og han bruger så meget tid på at argumentere for, at det er rigtigt eller ej. Fra den åndelige side sløser man ikke med verdens lærer. Martinus kom med det her eksempel. Man kunne jo godt have sendt en Jesus mere ned på jordkloden. Vi kunne jo godt have fået en verdens frelser eller verdens lærer mere. Og så skulle han også prædike i 2-3 år. Og så skulle han også korsfestes. Og så skulle han også sige, fader forlad dem. De ved ikke, hvad de gør. Men det ville jo ikke hjælpe så meget. Fordi det var det jo allerede en, der havde gjort i forvejen. Så derfor siger Martinus så, at forsyn sløser ikke med det. Så siger Martinus også, at de verdenslærere, der har været her tidligere, har ikke behøvet at have så stor en indvielsesgrad, fordi at de mennesker, der levede på den tid, ikke havde kunne forstå så meget. Og derfor, man kan vel nok sige, at Moses havde ikke så høj en indvielsesgrad, men Moses havde nok til, at han kunne føre jøderne frem for 3.500 år siden. Og jeg ved heller ikke, hvor, måske havde jo Mohammed heller ikke sådan en helt fuldt udviklet indvielsesgrad for at udføre det arbejde, han havde. Men, siger Martinus, når menneskeheden er på vej mod kosmisk bevidsthed, så skal de sidste verdenslærere have en fuldt udviklet kosmisk bevidsthed. Og så siger Martinus, det her det er jo faktisk første gang, altså det er jo 2.000 år siden med Jesus, 2.500 med Buddha og 1.500 med Mohammed. Det er jo langt siden, der har været en af de store verdenslærere her på kloden. Og så nu er det altså første gang, at det skal forklares for vortids mennesker. Og tidligere har det været en indvielsesvej, at man får
en lærer, en mester, det er mester i liv, og så kan mesteren jo kontrollere eleven. Altså man har haft sådan en indvielsesvej, hvor en guru kunne føre sin elev frem til indvielse. Nu er det ikke bare millioner af mennesker, der skal indvise. Det er milliarder af mennesker. Det er en helt klodes menneskehed, som skal indvise. Derfor skal det nu ske på en anden måde, og det skal så ske i kraft af en ånds videnskab. Og den skal altså udbredes til masserne. Og det bliver ikke noget personligt forhold til en mester eller en guru. Det bliver noget, som enhver skal have direkte adgang til ved at læse de kosmiske analyser, ved at læse de kosmiske argumenter. Så Martinus siger i hvert fald, at det er første gang i jordklodens historie, at den evige sandhed kommer til at inkarnere i en videnskabelig form. At den kommer til at inkarnere i en åndsvidenskabelig form. Men det var også nogen, der spurgte Martinus, Martinus, er det ikke andre? Er det ikke andre? Ja, siger Martinus. Ja, hvis det er, så vil jeg rigtig nok gerne møde dem. Det var lidt klogt at sige, nej, det er der i hvert fald ikke. Så sagde han, jamen, hvis der er nogen, så vil jeg sandelig gerne møde dem. Men som jeg har forstået Martinus, så er det sådan, at de verdenslærer af Jesus og Buddha osv., de kommer fra en højere verden. De har ikke været på trin med os. De er sendt fra en højere verden for at gøre det. Men som jeg har forstået Martinus, så er det jo altså den menneskehed, der er på kloden i dag, og som har fulgt jordkloden i den her udvikling, der vil de første måske få kosmisk bevidsthed om 500-600 år eller 1000 år eller sådan noget. Det er det, jeg kalder af egen avl. Men dem, der har været her tidligere, hvis der har været nogen tidligere, så har det jo ikke været nogen her, der hørte til vores egen menneskehed. Så er det jo alligevel nogen, der er kommet fra en højere verden. Og det her, det er det fuldstændig specielle ved Martinus' verdensbillede, det er, at Martinus arbejder altså ikke med, at tingen... Ej, nu tror jeg altså heller, jeg må starte, eller sige nej tak til flere spørgsmål, fordi jeg har snakket rigeligt udenom i forvejen. Og jeg har næsten kun... Jeg har klaret et symbol på en halv time. Det er næsten også noget nær rekord. Men det må man godt, når det er søndag og det er indledningsforedrag. Så må man godt. Og jeg er derinde på dagens tema. Det er jo netop altså åndsvidenskaben. Ja. Men altså, i universitetsverdenen mener man, alt må have haft en begyndelse, og alt må have en afslutning. Og derfor, man kan ikke forestille andet, livet må have begyndt på et tidspunkt. Universet må have begyndt på et tidspunkt. Naturvidenskaben synes, at Bibelens skabelsesberetning, det er naiv, så skabte Gud det på den første, og den anden og den tredje dag. Så er der naturfolk, de er også skabelsesberetninger. Det er da naivt. Jamen, jeg synes da, set med de kosmiske øjne, så er det også naivt at tro, at universet har en begyndelse, og at energien har en begyndelse. De interesserer sig slet ikke for det fænomen, og det siger Martinus, det bliver noget helt andet, når videnskaben begynder at forske i dette evigt eksisterende noget, som Martinus også kalder for det guddommelige noget. Man arbejder ikke med det, men man taler dog trods alt om, at energi kan ikke opstå ingenting, og energi kan ikke blive til ingenting. Og det er faktisk noget af det, der ligger helt, efter min mening, helt nede i bunden af Martinus' verdensbillede. Noget kan ikke blive til af ingenting, og det kan ikke blive til ingenting. Det er lige så umuligt, at noget dødt kan blive levende. Martinus bruger den formulering. Det er lige så umuligt, at noget levende er opstået af noget dødt, som det er, at energi er opstået af ingenting. Det, der er energi, det bliver ved med at være energi. Og det, der er liv, det bliver ved med at være liv. Vi er alle sammen evigt levende væsener. Både i mellemkosmos og mikrokosmos og i makrokosmos. Vi har en evig eksistens. Så kan man jo sige, at naturvidenskaben, som siger, at livet er begyndt, de har jo et forklaringsproblem. Hvordan var det, at døde atomer blev til atomer med bevidsthed? Eller hvordan var det, at døde molekyler blev til molekyler med bevidsthed? Der har de lige et forklaringsproblem. Det er ikke forklaret endnu. Men hvis nu man siger, ja, energien er et evigt eksisterende fænomen, jamen kan du lige forklare mig mekanismen omkring den evige eksistens? Jamen der er ikke nogen mekanisme. Det har altid været der. Sådan er det. Det eksisterer. Det har en eksistens. Men hvordan blev livet dannet? Jamen livet er aldrig dannet. Livet har altså en evig eksistens. Så han taler altså om, at energierne har evig eksistens, bevidsthedsfænomenet har evig eksistens, og denne jeg-følelse, vi har, det har altså også en evig eksistens. Og her skal vi til at se på tre begreber, x1, x2, x3. Det er Martinus' begreber, men han bruger også lige så tit begreberne. x1, det er skaberen. x2, det er skabeevnen, og x3 er det skabte. Og det vil sige, at vi har selv været med til, via vores skabeevne, at skabe vores egen organisme, lige så vel som vi kan skabe huse. Og det er det allerførste symbol, og det er vel den største erkendelse, han kom til. Og det er, at der er en årsagsløs årsag, den første årsag. I religiøs litteratur, jeg tror, det er Thomas af Aquinas, der også taler om Gud som den første årsag. Der er jo selvfølgelig en undtagelse.
Gud kan skabe noget af ingenting. Men selv det mener Martinus ikke. Og Martinus har jo et kosmisk gudsbegreb. Gud er alt, hvad der eksisterer. Summen af alt eksisterende er Gud. Alle de enkelte levende væsener har bevidsthed. Og Guds bevidsthed er summen af alle levende væseners bevidsthed. Og jeg har jo undervist lidt i matematik og kemi, men det sjoveste, det var det her med, i fysikken taler man om magnetiske felter og elektriske felter, og de strækker sig uendelig langt ud i rummet. Hvis man har en elektrisk ladning her, så laver den et elektrisk felt. Og hvis vi er her, så er der en vis feltstykke. Fordobler man afstanden, så bliver feltet 4 gange svagere. Så netop som en magnetisk nordpol, for eksempel, så laver den også et magnetisk felt. Fordobler vi afstanden, så bliver feltet 4 gange svagere. Jamen, så strækker det sig jo i princippet uendeligt ud i universet. Hvad får vi, når vi tager summen af alle levende væseners bevidsthed? Så får vi ét elektrisk felt, et magnetisk felt. Og det er altså det, der er Guds bevidsthed. Men Martinus fortalte altså om, da han fik sin indvielse, talte han om en hvid ilddåb og den gyldne ilddåb. Og der fik han en sansemæssig oplevelse af, hvordan alle levende væseners bevidsthed smelter sammen til én bevidsthed. Og han følte virkelig, det må være Guds bevidsthed. Og det må da også være utrolig ophøjt at føle den samhørighed. Man er jo vant til at have venner og uvenner og fjender, og dem der er for mig og imod mig osv., og også med planter og dyr og mineraler. Det var jo en helt universel, en kosmisk oplevelse, han fik om alle tings samhørighed. Det er det store problem for materialister i dag. De tror, at vi er identiske med vores krop. Men Martinus mener, at vores jeg, X1, skaberen, det har tanker. Det har en krop, men man er ikke sin krop. Og det trøster jo mig lidt, efter jeg bliver folkepensionist, og kroppen bliver ældre. Jeg er ikke min krop. Mit jeg har en krop. Og så går det jo ikke så meget, at det bliver lidt forældet. Fordi så kan jeg bare få en ny krop. Og det er jo det med reinkarnationen, der støder imod mange problemer. Men Martinus taler om, hver gang man har oplevet noget, hver gang man har trænet og øvet, laver man noget, han kalder for talentkerner. Disse talentkerner, de kan læres i evighedslegemet. Denne skaber og skabe evne, de er evige fænomener. Og når så alle evner, anlæg og talenter kan læres, de er ganske vist lavet i det skabtes verden, men de kan læres, ligesom man kan hænge sit tøj op på et stativ, så kan man også altså hænge sine evner og anlæg op på et evighedsstativ. Og på den måde, så går det ikke noget, den fysiske krop går under, så kan man bare få en ny krop. Og for hver gang man, det er ligesom hvis I skriver et langt artikel eller en lang bog, så hver gang man går til printeren og får den skrevet ud, så får man en lidt bedre udskrift og en lidt bedre udskrift. Og det er også Martinus' tanke om reinkarnationen. Hver gang vi laver en ny udskrift af vores talentkerner, så får vi nogle nye arveanlæg, nogle nye DNA-molekyler. På den måde, så udvikler vi os ved, at vi kan tage disse evner og anlæg med os. Martinus har brugt en trekant, og han taler altså også om, at det er et treenigt princip. Det er altså den årsagsløse årsag, den første årsag, det bagved alle ting eksisterende noget, som udgørende et treenigt princip. Man kan altså sige, der er en energiernes verden. Det er det skabte. Det er altså X3. Og så er der noget uden for energiernes verden. Det er jeget. Og det vil gerne handle og manifestere sig. Det vil fortælle noget i energiernes verden, og det vil gerne opleve noget fra energiernes verden. Men dette jeg er uden for energiernes verden. Hvordan skal de bære sig ad med at få oplevelser fra energiernes verden og påvirke energiernes verden? Det kan det kun, hvis det har en evne til at påvirke og en evne til at opleve. Og det er så altså X2, som er skaber oplevelsesevnen. Men vi har altså et treenigt princip, og der står et kolon. Dette treenige princip består af X1, som faderen, forsynet eller altet. Og det vil jo så altså sige, at her tager han det hele det universelle. Her definerer han jo på en måde også det kosmiske gudsbegreb, at Gud er alt, hvad der eksisterer. Og så er det X2, som den i altet eksisterende skabende evne. Og så kommer den store overraskelse selv for garvede Martinus-folk, eller gnisternes verden. Det udtryk bruger han ikke andre steder. Men det var så et udtryk, han var inde på at bruge i 1924, da han tegnede det her symbol. Jeg har hørt lidt nede i Tyskland om en, der hed Jakob Lorber.
Og han taler noget om, at mennesker, de er Gottes funken. Gottes funken. Det synes jeg lyder lidt sjovt. Det er jo Guds gnister. Guds gnister, så det er et eller andet med gnisternes verden. Men Martinus fortalte også, da han oplevede den hvide ilddåb, så han, det var nu altså et hvidt kristuslys, men der var også sådan nogle små gnister. Han siger, det mindede mest ligesom de her stjernekaster, der var på juletræet i gamle dage. Altså man, dem kender godt, de der lidt grå stænger. Og så når man satte ild på dem, så kom der en masse små fine gnister. Så det må jo have et eller andet med den der sansemæssige oplevelse af X2. Og så er der altså X3 som formernes verden, eller det skabte. Og det gør, at Martinus har været i stand til at forsvare det onde og vise mening med livet og tilværelsen. Og jeg synes, det er den største bedrift inden for Martinus' åndsvidenskab. Det er altså, at han kan retfærdiggøre det onde. Han kan forsvare det onde. Og det kan man kun med et evigt livssyn. Har man været syg i et liv, jamen, så kan man måske blive rask i næste liv. Og har man været fattig i et liv, kan man blive rig i næste liv. Og har man været ensom i et liv, kan man få selskab. Altså alt kan jo jævne sig ud. Der er jo ingen nogen uretfærdighed. Det, man ikke får i det her liv, kan man få i andre liv. Og det, man er misundelig på, nogen har i det her liv, det kan man få i kommende liv, hvis man gerne vil have. Det giver jo altså en 100% retfærdighed. Og der er Martinus jo inde på, vi kan ikke opleve noget uden der kontraster. Og når vi er med af en kontrast, så længes vi efter modsætning. Hvis det er for koldt, så må det gerne blive lidt varmere. Hvis det er for varmt, må det gerne blive noget koldere. Vi er nødt til at have begge kontraster. Nogle gange er der for meget selskab. Det kan være, at man er gift og har 5 børn og kan aldrig få fred. For dem er det en paradis at sidde i en lejlighed alene. Og for andre mennesker er det et helvede at sidde alene i en lejlighed og ikke snakke med nogen. Det afhænger af, hvad man er sulten efter og mættet efter. Og det vidunderlige ved det evige liv, det er en evig juleaften. Det er en evig fødselsdag. Man får alt det, man ønsker sig. Vores problem er bare, at vi har ikke tålmodighed nok. Vi får det ikke inden for det her år, eller det her 10 år, eller det her liv. Vi har masser af ønsker, som endnu ikke er blevet opfyldte. Og jeg kan garantere med, at der er ingen af os i denne sal, der vil dø med alle ønsker og længsler opfyldte. Det er netop de små, tynde tråde, han kalder det, der findes imellem to liv, tråde af uopfyldte ønsker, længsler og begær. Det er der også, og så kan man virkelig slå sig til tåls. Og det er den drivende kraft i al udvikling, at man får oplevet det, man ønsker og længes efter. Og det synes jeg, der er vidunderligt. Og det, man er midt af, det opleves som mørke, det lader man bag sig. Og opfyldelse af ønsker og længsler og begær, det er jo lyset, der ligger forude. Hvis man er sulten, så er der paradis at få noget at spise. Hvis man er tørstig, så er det paradis at få noget at drikke. Er man alene, jamen, så er det jo paradis at få selskab. Det er vidunderligt at få opfyldt alle ønsker, længsler og begær. Og her har Martinus så tegnet det evige verdensbillede. Det er på en måde essensen af hele hans verdensbillede. Det er jo grænser for, hvad man kan vise på et, men han har selv brugt det udtryk, at det er hans hovedsymbol. Men i symbolbogen kalder han det for det evige verdensbillede. Og så står der så også, det levende væsen 2, den evige guddom og de evige gudesønner. Og der bruger Martinus det, han før kaldte for X1 eller skaberen. Det bruger han den hvide farve til. Det er det såkaldte guddommelige noget. Og hvis I forestiller jer, at der er en hvid skive bag det hele, så er dette universvæsenets jeg. Det er guddommens jeg. Det er det evige uendelige universets jeg. Det har også en jeg-følelse. Der er en dansk roman, der hedder Palle alene i verden. Han må få alt det legetøj og alt det luksus, han vil have. Men det er så kedeligt, fordi han er alene i verden. Og jeg vil sige, al livsoplevelse er baseret på vekselvirkning med andre levende væsener. Så derfor skal dette ene jeg udspaltes i mange jeger. Og han bruger også tit sådan en rummelig. Nu kan vi se, at vi har næsten sådan en kugleform der. Hvis man havde sådan en kugleskal med en masse små huller i, så kunne man sætte et stærkt lys i midten, og så ville der gå en masse lysstråler ud. Så kan man se, at hver enkelt lysstråle, det symboliserer en individualitet. Men kan vi ikke blive enige om, der er jo kun et lys inde midt i. På trods af, at der kun er et lys, så får vi alligevel mange individuelle lysstråler. Og det er jo så det trick, man har der med hullerne i den skærm. Og det kalder Martinus altså også for skabe evnen. Og det er altså det, at det er et spaltningsprincip. Den ene kan blive spaltet ud i de mange. Og dette er også al energi. Man vil jo sige, at det hvide lys, det er farveløst. Men hvis vi har noget hvidt solskinslys og sender det igennem prisme, så kommer det ud i alle spektrets farver. Så hvis man tager alle farver på en gang, så bliver det farveløst. Man kan ikke opleve alting på en gang. Så det hvide der, det er ikke et ingenting, det er alting. Men når det er tegnet i hvidt, er det fordi, at det er et ingenting for vores sanser.
Det skal deles op. Når den her trøje er sådan lidt violet, så er det fordi, at den gule farve er udslugt. Når den trøje er rød, så er det fordi, den grønne farve er udslugt. Man kan ikke opleve det hele på én gang. Så må noget dæmpes ned, og noget man har lov til at træde frem i forgrunden, og så kan man så opleve det. Og Martinus taler så om, at der er seks rige, eller seks... Jeg lader også bare kalde det seks rige og seks tilværelsesplaner. Og det vi så kender til her, det er slutningen af salighedsriget, vi kender som mineralrige. Det er den indigo farve. Og med den røde farve har vi planteriget, og med den orange farve har vi dyreriget. Og her har vi jordkloden, og den figur skal symbolisere, at vi mennesker på jorden er på forskellige udviklingstrin. Og den stjerne her, det er indgang til de gule felt, det er det rigtige menneskerige, og det er et symbol på, at her får man kosmisk bevidsthed. De her små cirkler, det er altså plantevæsenernes jeger, plantevæsenernes exit. Det er dyrenes exit, det er dyrenes jeg, og det er de rigtige menneskers jeg. Men vi er jo alle sammen lavet af den samme evige eksisterende, det guddommelige noget. Og så taler Martinus altså om, at her har vi den fysiske verden, men vi vil også som fuldkomne mennesker, ligesom Jesus, kunne lave mirakler. Vi vil også kunne komme til at dematerialisere vores krop og materialisere vores krop. Og det er så nogle overgangsformer til nogle åndelige verdener, som vel i religiøse og åndelige lære, hvor man er blevet omtalt som engler, ærkeengle osv. Men det findes ifølge Martinus også levende væsener. Man kan sagtens være et levende væsen, uden at have en fysisk krop. Han siger, at den åndelige verden, det er i virkeligheden vores hjemsted. Her er vi på udebane, vi er på udlandstjeneste, fordi at vi lever i en fysisk krop og tror, at vi er fysisk. Vi lever kun et liv, når kroppen går under, så er jeg død, så er jeg borte. Men det er så altså et meget materialistisk syn. Det er, kroppen er kun et redskab. Her har vi med den gule farve, det er følelsesenergien, der kulminerer næste kærlighed, kærlighedsevnen. Og i det grønne rige her, det er intelligensrige, det er visdomsriget, og det er blandt andet her, alt denne intelligente design bliver lavet, som har været med til at designe alle de biokemiske molekyler, designe hele biokemien, designe planteriget og dyreriget, designet økosystemet, designet planeten og solsystemet. Det er alt sammen designet fra dette visdomsrige, hvor man bruger de erfaringer, man har fået i den fysiske verden. Vi har gjort mange fantastiske opfindelser med telefon og internet og satellitter og computer osv. Og det vil vi engang, når vi kommer derop til, prøve på at indbage i kød og blod, så man kan lave nye organismetyper. For det evige liv skal jo være baseret på, at man i al evighed kan opleve noget nyt. Og derfor vil man også i al evighed kunne blive ved med at finde nye organismetyper. Man kan altid opleve nogle nye detaljer. Og det her, det er så intuitionens hjemstavn, og Martinus siger, at det er den guddommelige verden, og her sidder man så at sige på guddommens trone. Det er intuitionsriget, og det er altså der, hvor man kan gå frem og tilbage i tid og i rum. Det er altså, man er universets herre, så at sige. Og så går man så ind i en erindringsverden, hvor man kan erindre alt, hvad man har oplevet i sin evige fortid der. Det kalder han for salighedsriget. Men det her, det er altså den åndelige verden, og det her er den fysiske verden. Og her i den fysiske verden kulminerer man blandt andet i egoisme og selviskhed. Jeg vil være den stærkeste, jeg vil være den bedste, jeg vil være den berømte, så det kan være en stor fornøjelse. Men heroppe i Kristusriget, ingen har større kærlighed end den, der vil give sit liv for andre. Det at tjene hinanden, det at hjælpe hinanden, det at være human og kærlig. Dette er kulminationen af egoisme, og dette er kulminationen af næstekærlighed. Men man kan blive mæt af det her. Og Martinus siger, at det er faktisk en kosmisk sandhed i noget af det, der står i det gamle testamente, med at Adam og Eva blev mætte af livet i paradisets have. De sagde til Gud hver dag, kan vi få lov til at opleve noget nyt i dag? Nej, sagde han hver eneste dag, der var ikke noget nyt at leve. Det var da et helvede at leve i, hvis man aldrig kan få lov til at opleve noget nyt. Så han siger, slangen var ikke nogen forfører, det var en verdenslærer, som viste på, at der var nye udviklingsmuligheder. Og så kan man så komme ind og få en ny runde i den fysiske verden. Den fysiske verden er kort sagt livets træ. Meningen med den fysiske verden er udvikling. Vi skal altså igennem denne fysiske verden med det ene formål, at vi skal udvikle os fra mineraler via planter og dyr til at få kosmisk bevidsthed. Og det her, det er livets træ, og så skal vi nyde denne bevidsthed i den åndelige verden. Men den bliver så brugt til sidst, at det går automatisk, og så bliver man en kærlighedsrobot, og så trænger man jo til at få det fornyet.
Hvis man drikker meget, så kan man få et blackout, så bliver det hele sort. Men hvis man bliver heroppe, så vil man få et whiteout. Så vil man blive blændet og blændet. Til sidst var det bare lys. Når man kan sætte pris på lyset, er det fordi, man har mørket i sin erindring. Men jo længere mørket kommer væk, perspektivet bliver det mindre og mindre og mindre. Derfor skal det fornyes. Og Martinus bruger det her poetiske udtryk. Livet har et evigt åndedræt. Livet har et evigt pulsslag. Og i dag er det også godt med økologien. Det skal være bæredygtigt. Det skal gå i kredsløb. Og det evige liv er i højeste grad baseret på kredsløb. Og det bliver så også baseret på, at man har liv i den åndelige verden, og den fysiske og den åndelige verden. Man ånder kærlighed ind, man ånder kærlighed ud, eller man ånder fysisk stof ind, man ånder fysisk stof ud. Jeg synes, det er sådan et dejligt udtryk. Han siger altså, det her kalder han for et spiralkredsløb. Og det er så altså et pulsslag, eller et åndedræt, man ånder ind og ånder ud, eller hjertet slår. Men der kommer jo flere symbolforklaringer i ugens løb, så jeg vil skyndsomst gå videre. Dette er symbol nummer 19, gennem indvielsens mørke, helvede eller Ragnarok. Og jeg var jo i begyndelsen af symbolgennemgang her inde på det her med, at der er forskellige indvielsesmetoder. Og man taler jo meget om, at Keopspyramiden, naturvidenskaben tror, at det er et gravmonument. Men Martinus er meget overbevist om, at det er et indvielsestempel, og de skulle udsættes for forskellige prøver, og de der så kunne tåle og ligge i kisten der, eller gå i gangen. Altså, man skulle jo være meget psykisk stabil for at kunne klare alle de prøver der. Det var det måske nogen, der ikke var, men de, der var mest stabile, de blev jo faraon og så videre. Derfor taler man så meget om indvielsen. Men det interessante er, at Martinus peger på den fysiske verden, som der, hvor vi bliver indviet. Netop ved, at vi får lov til at opleve karmeloven eller skæbneloven. Vi får lov til at opleve den ubehagelige virkning af vores fejlagtige handlinger. Så bliver vi jo kloge. Af skade bliver man klog. Så derfor er det faktisk altså en indvielse i den fysiske verden. Eller som jeg sagde før, meningen med den fysiske verden er udvikling af kosmisk bevidsthed. Og jeg har lagt mærke til de sidste 10-15 år, anvendte Martinus tit det samme udtryk i sine foredrag, nemlig han sagde, det største ord i Bibelen, det er der, hvor man lader Gud sige, lader os skabe et menneske i vort billede efter vores lignelse. Og det kan man da sige, det er meningen med den fysiske verden, at vi skal skabes i et Guds billede, vi skal blive ligesom Gud. Fordi igen, det er samme som jeg sagde før, meningen med den fysiske verden er udvikling af kosmisk bevidsthed. Vi skal blive alkærlige væsener, vi skal blive i Guds billede. Så altså, det er selvfølgelig, man kan kun få kosmisk bevidsthed, hvis man er alkærlig. Og Martinus bruger jo også tit udtrykket kristusvæsener, for væsener, som er fuldkommende, og de er jo altså fuldkommen alkærlige. Men man skal også opleve kontrasten. I den fysiske verden er der en begrænset mængde ressourcer. Og hvis man vil have sin livsoplevelse, vi har jo et urbegær, alle vil opleve livet. Og når der så findes en begrænset mængde ressourcer, så bliver der en kamp om ressourcerne. Det bliver djungleloven. Selv planterne indleder jo kampen med at skygge for hinanden. Det er ikke så bevidst, men de udkonkurrerer jo hinanden, planterne. Men dyrene, de er meget bevidste. De skal kæmpe osv. Og derfor kommer vi så til at leve i en verden, hvor der er krig, djungleloven. Her har Martinus vist reinkarnationsprincippet imellem de to violette linjer, og så har vi de orange felter her, det symboliserer fysiske jordeliv, og de lyse felter imellem, det er tilværelsesplaner, og det er ophold på det åndelige plan imellem de fysiske liv. Og her har han så tegnet en række skæbnebuer, man skal høste, som man sår. Og i Martinus' symbolik, så går den orange farve, der er kun 7 farver i spektret, så derfor skal den orange farve tjene et par formål. Og den orange farve symboliserer dyreriget. Og her symboliserer den altså også et ophold på det fysiske plan. Og denne dyrerigets energi har også et eksplosivt. Det er altså et dræbende princip. Han siger, at tyngdenergien det er et eksplosiv energi. Og det er så altså alle de ubehageligheder, vi udsender. Der dræber vi også andre. Og her ser vi så altså, at når vi handler egoistisk, så får vi også lov til at opleve konsekvensen af disse egoistiske handlinger. Denne trekant er et levende væsen, og hjertet det er en krop. Og her ser vi så sablerne som et symbol på tand for tand og øje for øje og gengældelse. Her har vi altså i sin helhed, så det levende væsen og dets organisme.
Det modtager virkningen af noget ubehageligt, det har gjort i sin fortid, og det giver igen med samme mønt, tand for tand og øje for øje. Og hvis man altid handler efter det princip, så bliver det jo bare ved og ved og ved og ved og ved. Men spørgsmålet er bare, hvor mange gange man skal opleve det, før man bliver klogere. Og det lærer man så også på et tidspunkt. Det var symbol nummer 19, og her ved symbol nummer 23, det er det færdige menneske i Guds billede efter hans lignelse. Det er altså det, der er målet med hele tilværelsen på det fysiske plan. Og vi ser igen reinkarnationsprincippet mellem de her to. Den gule farve, det er følelsesenergien, det er kærlighedsenergien, det er det rigtige menneskeriges energi. Og her ser vi så, her er der et væsen igen, som får en ubehagelig skæbnebue. Her var før nogle sabler, og det var jo netop et symbol på de krigeriske. Her ser vi et håndtryk, og det er enten symbol på venskab, eller det er symbol på tilgivelse. Og det vil sige, at man møder noget ubehageligt, men giver ikke igen med samme mønt. Jesus siger jo, at når man bliver slået på den ene kind, så skal man vende den anden til. Hvis man ligefrem gør sådan, og så gør sådan, så vil den anden jo nok opfordre det som ekstremt provokerende, og så får man en på den anden side der. Martinus siger, at det skal selvfølgelig forstås symbolsk. Hvis man bliver slået på den ene side, det betyder, at hvis nogen viser den dyrske side mod mig, så skal jeg svare med at vise den menneskelige side til videre. Og hvis man vil sådan have i en nøddeskal, hvad er meningen Martinus' syn på Jesus? Og det er, at ifølge Martinus er Jesus modellen på det fuldkomne menneske. Det vigtigste ved hans mission, det var, at han viste, hvordan et fuldkomt menneske opfører sig. Hvordan tror I, verden vil se ud, hvis alle sammen opfører sig, ligesom Jesus gjorde? Jeg tror, der vil være fred, harmoni, kærlighed, sundhed, velvære. Jamen, så gælder det der om at opføre sig, ligesom Jesus gjorde. Og det er faktisk det, Martinus vil. Det er målet med Martinus' samlede værk, at vise, at det er logisk og det er videnskabeligt at opføre sig, ligesom Jesus gjorde. Men der er man nødt til at have et evigt liv. Man er nødt til at have reinkarnation og karma. Man er nødt til at have talentkerner og udvikling, før man kan vise det. Jeg selv siger Martinus sådan med lidt jysk humor. Min mission er at vise, at det betaler sig at være god. For i dag gør folk kun noget, hvis det betaler sig. Og har man en etlivsteori, så ser det ud, som om det betaler sig at være egoistisk og investere i guld eller aktier, eller hvad nu det er bedst lige for tiden. Men ingen er jo rigere end den, det tjener. Ingen har større kærlighed end den, det vil give sit liv for andre. Så de, der er de mest tjenende og mest givende mennesker, det er dem, der har mest stående i karmabanken. Det kan man bare ikke se. Og derfor vil Martinus' verdensbillede, det tilsigter jo at bidrage til skabelsen af en varig fred på jorden. Og Jesus blev jo ifølge Bibelen på langfredag pint og plaget til døde i 9 timer. Og tænk sig, så går han i forbøn for sine bødler. Fader, forlad dem, tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de gør. Og det siger Martinus, det var altså kulminationen af kærlighed. Hvis nu Jesus altid var sammen med sine disciple, og de gik rundt og prædikede, at Jesus er verdens mest kærlige mand. Maybe. Det er ligesom, hvis der er en læge, det er verdens dygtigste læge, og alle folk er raske, så begynder man at tvivle lidt på, hvor god er han egentlig, ham lægen. Men hvis der er nogen, der er dødssyge, og han kan helbrede dem, så er han godt nok god. Og så er det selvfølgelig også sådan med Jesus. Det er nemt nok at være kærlig over for sine venner, men hvordan behandler man sine fjender? Og hvis man kan være kærlig over for dem, så er det jo det der kulminationen. Og Martinus siger, selve korsfæstelsen, det var en meget stort åndelig øjeblik i jordklodens udvikling. Han siger ligefrem, at jordkloden fik et kosmisk glimt, altså en lille åbenbaring. Og han bruger det udtryk, efter korsfæstelsen var det ikke længere logisk at hævne sig og give igen. Man må tilgive, de kunne ikke se andet end gengældelse. Tand for tand og øje for øje og give tilbage med samme mønt. Men det var altså noget helt, helt nyt. Ligesom læreren viser eleverne, hvad de skal gøre, ligesom mesteren viser lærlingen det, så kom der altså en gæst fra en højere verden, som viste det her princip med at tilgive. Og det er jo så altså det, der er vejen mod lyset. Og nu kan jeg se, at min tid er gået. Tak for i dag. Tak for interessen.